Hej og velkommen til den her video. Der spiller vi igen noget Minecraft. Ligesom det der med piglings der, hvis I kan huske det der. Så er det der lige. Hvis I kan huske det. Nu havde vi jo tænkt os skulle teste andre dyr. Og ikke piglings, men andre. Og nu tænker jeg egentlig bare at tage et sværd. Nej, bare en økse. Og slås imod dem, i stedet for vask. Og tage sådan en og slås mod dem. Nu skal jeg følge med den land skulle lure. Det er den brortøks. Hvad kan den her? Nej, hvad fanden? Hvad fanden i helvede? Det er ikke godt det der. Ham der så vi ikke. Beskriv. Nu er det så ham så vi. Ham skal vi nok teste. Jeg tror egentlig ham jeg har nu her. Det her. Der er ikke nogen der opgør. Jeg lort i kisten. Jeg åbner der. Jeg må åbne der. Men altså. Så jeg gik ned til en på. Det er faktisk det hele værd, vil jeg sige. Nå, så op. Du skal mig. Så, jeg er det. Hvad er alt det her, mand? Hvad er du for en ting? Altså, hvorfor er der nogle syndtøtter? Han bøvser den der. Du skal herhen og teste. De vil drille mig. Det skal de ikke. De skal ikke drille mig. Jeg spiller ikke ud af det. Og det er en village. Det er bare en meget gammeldags. Det er da sådan en village, der ser ud i gamle dage. Hvad er det der? De har faktisk brugt noget af det. Og det er også noget med kroner, ikke? Med dig. En vælter. En hest. En hest. I skal ikke drille mig, sagde jeg. Undskyld. Jeg må teste den her. Jeg faster dem op af det her. Du er så meget nemmere. Du skal komme til at forstyrre. Den larmer ret. Og hvad end den unge det der. Du skal også gå. Det den løber bare. Du må jeg har brug for så styr i fred. Og ikke i fucking. Hvad fanden den katten? Okay, vi skal ned. Her er jeg nu, hvor de driller mig op. Eller så må jeg bygge min egen ø. Heroppe regner jeg med, der er ingen. Herhen. Bygger i survival. Og se om vi kan dræbe. Og så ser vi om vi kan dræbe ham her. Kan vi nok godt. Hvad fanden kan den her? Hvad gør det der? Jeg egner ikke med at klare den her. Vind dig her. Ja, gris. Okay. Ja, okay. Jeg skulle teste dyrene. Se hvad de kan. Hvad er stærkest? Jeg ved nok. Men lad nu være med at forstyrre mig, mand. De skal være. Det var noget utroligt, mand. Hvordan I kommer hen til mig. Og nu er der en fucking blomst, der ligner en hånd. Jeg tror også det, det skal forestille sig. Nu tager jeg det her. Hvad nu være? Den der ignorerer vi. Hvis der er bestemt her, så er den her. Nu er den voksen. Dræb den. De gik efter alt andet end dig. Alt andet end dig. Okay. Så er det testen.
forestil mig. Ham her og ham her. Det bliver en episk fight. Okay. Der er fight nu, mand. Kan I se det? Der er fight. Jeg prøver at teste mig. Hvad er alt det her? Altså, hvad er du for en ting? Og hvad er du for en? Hvad er du for en? Alt muligt i det her måde. Lad mig trykke på dig. Så sådan noget. Lad mig trykke på dig stadig. Det er en ting. Jeg slapper nu af. Det larmer sådan noget. Det larmer rigtig meget. Hvad er det her? Det var meget mere kedeligt, end jeg havde troet det var. Han kan dø. Jeg kan dø. Det kunne du ikke. Her kan vi da bare sætte sammen under. Den Surfgate. Det kan den. Okay. Fuck nu! Hold da kæft. Næsten man hack det her. Okay. Ej. Det er bedrock det der. Ej, jeg skal ikke stoppe. Okay. Ja, nu er der vandet. Okay. Det var ikke lige det der jeg regnede med. Så kan der vel lige være den der. Ej, de knækker her i vand. Det vidste jeg ikke. Det må de godt have sagt. Ej, nu. Her knækker I. Knæk. Det er lidt så. Nå, stadigvæk ice. Det er is det her. Der står faktisk på dansk. Det er is det her. Nu, ej. Hvad er det dårligt? Men altså, jeg er dårligt. Det her. Jeg skal ligesom kunne komme vand derind. Jeg lige være med at vokse is. Simpelthen stadigvæk. Og så sætter vi dig der. Og så har du bare knæk. Knæk. Dårlig. Knæk. Hvad fanden er den der anden en der faktisk? Hallo? Hvorfor knækker du ikke? Knæk. Eller så. Ja. Hvad fanden? Hvorfor fanden får du din... Villager, hvad laver du med din kaktus der? Din name er de boller, de der kaktusser der. Du mener godt ikke? Så tag det af dig. Jeg skal prøve at dræbe dig. Skal jeg? Nå, har de ting. Der har den her. Der er lidt bedre end diamond. Halløj. Okay. Det skal betyde. Ja, spawn noget kaos. Hvad fanden kan vi egentlig? Vi se her. Hvad fanden kan vi egentlig også teste? Jeg har en idé. Jeg skal komme op og slås med dyrene. Ja, det går galt for min egen sikkerhed. Jeg vil bare gerne sige, men vi skal ikke tænke på min sikkerhed. Vi tænker bare på jeres. Men ja. Men hvad fanden er det, jeg ligner med det her lortearmer? Men altså, hvad fanden er det, jeg ligner? Hvad er det, jeg ligner, mand? En skildpadde. Giv mig dig. Jamen, det kan vi så. Jamen, er dig. Det er det ikke en skildpadde. Jeg trykkede på dig. Jeg spurgte dig. Hvad gør du for? Og min... Fuck dig. Og hvad fuck i helvede er du?
Hvad skal du forestille? Det er synd, mand. Det der, det er net. Og det der, det er sangården. Men jeg spørger, hvordan kan din ting kan lave magi, din villagers kan lave magi, som ham her, han er hvid. Det er hans. Det er jeg også, men du kan en robot lige nu, og så laver du om til et zombie som ham der lige om lidt. Og det er mærkeligt. Nu er sådan ikke sådan, når han går ud. Okay, det var faktisk meningen, at jeg skulle teste den her. Og nu skal du dø. Inden du lige går fuldstændig amok, så går jeg lige overlevelse. Hvad ved du? Jeg dræbte den. Jeg er professionel. Inden jeg ikke kommer for godt i gang, så skal vi lige have noget. Inden vi kommer for godt i gang. Jeg synger lort. Den er ikke en skid. Og nu jeg vil slås med sådan en tyr. Nu gør det der med. Okay, nu skal jeg købe den her. Så er jeg her. Hvad fanden er jeg her? Ej, så det er et sting, det her. Det skal ikke have det som seng. Det ved jeg ikke. Nu har jeg min egen seng. Det skal jeg have. Det er sengen. Det er sengen. Det er godt nok mærkeligt. Jeg skal op igen. Jeg kan også bare være her nu, jeg også. Hvad fanden er det for en ko? Hallo, det der er mit mod. Du kan ikke have den. Det er mig, der har downloadet moddet. Så derfor... Du skal ikke komme sådan. Det er mit mod. Mit mod. Jeg kan godt se dig. Jeg kan godt se dig. Det er dyrlægeri. Eller er hun som kæledyr? Jeg kan godt se dig. Der døde du. Så er I fri som en fugl. Jeg ved ikke, det er petscreen der. Muligvis dræbte også det. Det skal du ikke se. Kan man egentlig... Lad mig... Bum. Fanden er det seriøst nu? Jeg gør dem så sådan her. Jeg er meget savnet i mig den her ting. Men det næste, den bliver nok sådan en her, jeg skal slå. Der skal jeg slås i mig. Kæft. De er sådan sige. Det er en creeper det der. Med at det ligner. De creepers der. Og nu er der også en zombie her. Eller det er så ikke en zombie, men det er en mutant zombie. Og det der er en mutant skelet. De plejer ikke så sådan, jeg svæver. Jeg tænker egentlig bare, at jeg slår videoerne her. Jeg føler ikke, der er så meget spændende med det her. Jeg ved det ikke helt. Eller hvad, jeg slutter ikke videoen af. Nu laver jeg noget. Hvis tæt de mods jeg har. Så vurderer, hvor nuttede de her dyr er. Hvor nuttede de her dyr de kan blive. De kan være farlige, men nuttede også. Der var nuttede de her. Så jeg har dig. Okay, så ligner vi har det. Sådan her. Det er det fødselsdag. Først teste mit fødselsdag.
Og min går nu mutant creeper. Der er mutant creepers, de plejer altid at se sådan noget. Det gør jeg. Du lyder lort. Du lyder lort. Hold nu, der er en mutant frø, altså. Hvad fanden er det her for noget lort? Jeg vil teste de her dyr. Hvor er den her væk? Heroppe, der kommer ikke nogen bedrægter. Hej. Hvor skal du hen? Det var jeg tror. Vandet. Det er sådan en mummeldyr, tror jeg det hedder. Ah, de kan ikke svømme. Ah, de kan ikke svømme. Du kan ikke svømme. Ah. Jeg drukner dem. Vi drukner dem. Sluk dem. Drukner. Ja, den drukner. Okay. En pentrine. Du skal den. Det drukner som ret. Den er jo slet ikke høj nok. Du drukner. Okay. Der er også den her. Hvad fanden ligner du? Men det er nemt der. Hvor mange af dem? Nå, det er ingen af dem der. Det er faktisk bare... Det er vel det samme klon. Er det ikke? Jo, det er det samme dyr, bare mindre. Der er det marsvin. Og så er en murmeldyr her. Det er det samme dyr, bare mindre. Seriøst. Men hvad er det her? De er dårlige til. Jamen. Og lige en bæs. Eller alle de til her. Så, den skildpadden. Skildpadden Bob skal vi også huske. Han var meget stor. Den er jo giga. Okay. Det er slås. Jeg tænker bare at slå videoen her. Der er ikke meget. Næste video jeg laver det. Altså, men jeg laver faktisk en video allerede nu. Nej, lige. Og den video jeg laver lige om lidt. Jeg er sådan lige skide. Det er faktisk, det er, jeg laver lige en ny map, hvor jeg gør det på. Hvor jeg tester de her forlystelser. Som jeg kører i den her. Så. Jeg siger bare hej. Og muligvis laver jeg også en video, hvor jeg tester. Hvor jeg tester, hvad det hedder, og TNT. Men, ja. Og hvis I gerne vil se en mobbattle på et tidspunkt, så skriv endelig. Fordi jeg har tænkt mig at lave det på et tidspunkt, når der lige kommer en ven. Jeg kan spille med. Nej, not tid. Sådan, han er nok ikke YouTuber, ham der kommer til at spille med, men jeg så bare hej.